Hvad? Hey, hvordan er vi kommet herind så hurtigt? Borgermusikken. Klar nok! Kom så! V-I-C-K-Y. Bare sig hendes navn og se børnene fly. Hey, vi giver tøs med fejretryk i din mobile fasong, der finder jeg mig ikke i. Hey, Vicky, jeg fik aldrig spurgt. Hvorfor tjener det, der sang og gør Andres liv surt? Tøs er lidt som få, så ondskabsfuld og rå. Jeg er en ildsprudlende drag med et par sorte jeans på. Pyt med, jeg glemte, at jeg havde fødselsdag i dag, mor og far. Det er okay. Hvad? Glemte din fødselsdag? Vi vil aldrig glemme din fødselsdag, Tommy. Det er din fødselsdag i morgen. Hvad? Tillykke med næsten fødselsdagen. Hey, Vicky, vi forstår det. Ej, hvorfor er vi så uheldige, at vi kender dig? Vicky, prøv at høre en gang. Det er dit superledervæsen, der er grund til denne sang. Psyko Vicky, æv, æv. Psyko Vicky, æv, æv. Psyko Vicky. Jeg hader musik. Psyko Vicky.